Jeg vil gerne fortælle jer lidt om den her. Ikke så meget om hunden. Dolph har vi lige fået ind og skal arbejde med i 8 dage. Han har jo selvfølgelig det samme udfordring som de fleste andre hunde, der kommer her. Jeg tror, at 1 ud af 100, de trækker ikke i snoren. Det vil sige, at 99 trækker, hver gang vi får 100 hunden ind. Og det gør de af en helt speciel årsag. Det her, det er en af dem. Og det vil jeg godt forklare lidt om. Han har en hel masse andre issues, også noget med nogle mennesker og små børn og alt muligt andet. Men det kan vi komme ind på en anden video, fordi det her, det handler om flexlinen. Hvorfor er det no-go? Hvorfor er flexlinen no-go i en indlæringsproces? Et, så kan jeg godt forstå, at vi alle sammen sætter os ned og siger, vi skal gøre en hel masse for hunden. Vi skal ikke have, den her har også, hvad hedder det, Julius Kornisel på, du ved, sådan en her, fordi at det er, at halsbånd kan ødelægge halsen og alt muligt andet. Hvor det er, det kan den der også. Det er en anden video. Det gider jeg heller ikke diskutere lige nu. Det handler om den her, om flexlinen. Den vil altid være i tryk. Det, der sker nu, det er, at når den er ude det her, I kan godt se, at linen er stram. Det kan godt være, den ikke er meget stram, men den er stram. Han kan godt gå frem. Nu går han bag kameraet, så jeg flytter den lige sådan her, snoren der. Den vil altid være stram. Nu gik den helt ind, og når han er ved mig, så er det jo fint. Men han har jo alle muligheder for at egentlig bare gå der, så er han i tryk igen. Det vil sige, at hunden står i tryk. Han står ikke i et særligt stort tryk, men han står i tryk. Og det betyder alt andet lige, at han lærer, når det er, han går sådan her, så lærer han at tryk. Det kan jeg sagtens leve med. Det betyder ikke noget. Så kan jeg bare trække mere og mere og mere. Så det vil sige, så siger man, åh, okay, det skal du ikke. Nu skal du ikke trække mere. Så gør vi lige, jeg er ikke særlig god til de her. Hvad? Så kan man trykke den her ned. Bang. Nu står han i et meget stort tryk. Det kan jeg mærke i min hånd, eller i min arm nu her. Så stopper han trykket tilbage der. Det vil sige, han lærer egentlig at leve. Nu går han frem, og I kan godt se, hvis jeg så lige åbner den igen. Hvordan fanden man så indgør det? Jeg er altså ikke god til det her. Sådan, du kan godt se, så går han bare. Så han har altså stået i et stort tryk, der er lukket ned. Og det er der bare ingen læring i. Andet end, at han lærer at stå i tryk, betyder ikke noget. Andet end, at på et tidspunkt, så opgiver min mor og far og trykker den her ud, så jeg kan gå sådan her. Så vi lærer egentlig i bund og grund faktisk hunden, at være i tryk er cool. Det er fedt. Det er dejligt. Jeg får alt det, jeg gerne vil have som hund, hvis det er, at jeg stiller mig i et tryk. Så vil du sige, hvis din hund først har lært alt muligt, det her det er altså i indlæringsprocessen, lad være med at gå med. Nu er den helt ude, nu er den lige så langt, som den kan være, 5 meter, og så kom jeg i tryk på den her, og den bevæger sig så selvfølgelig. Og så vil du sige, men nu går han jo og hygger sig, og han får jo læst avisen, og han får gjort alt det, han ville, og alt det her. Ja, det er fint, men lurer mig, hvis der kommer en anden hund. Så siger han, wow, alt muligt. Og hvad vil du så gøre? Så lukker du den. Og så, ej, det skal du ikke, skat. Og så, ej, kom her ind og gør, og alt muligt. Og sådan, nu har jeg dig sgu. Og så står han her i trykket og står og galver af andre hunde. Og det er også det, der kommer til at ske for dig, fordi du bare har lært din hund at tryk. Det må den gerne være i. Det er noget skidt at stå i tryk. Den her, det er simpelthen det mest lortede stykke værktøj, der findes i hele verden. Før end at din hund kan hele lortet. Gå pænt. Kom på plads. Læg dig. Læg dig, og jeg går væk, og du kommer, og jeg kalder. Også når der er andre hunde, der bare springer hen over den og alt muligt andet. Ved du hvad? Så kan du tage den her på, og så kan du få lov til at få det til at virke. Men i indlæringsprocessen, det virker bare ikke. Jeg er ked af det. Du kan sige, hvad du vil. Og andre, de siger også, du må ikke have halsbånd på, du skal have sele på, og alle de her ting. Prøv at høre. Det er fuldstændig ligegyldigt, om du har det ene eller det andet på. Bortset fra, at når han er her, kan jeg så godt lige sige, nu lukker jeg den så. Nu er den så i øvrigt også for lang, for I kan se min arm her. Hvis I lige kigger, så skal jeg jo gå sådan her, for overhovedet, at han står ved siden af mig og sætter sig. Det her er jo ikke særlig behændigt. Det, jeg normalt gør, når det er, det er, at jeg vil holde ham hernede. Sådan der, for at få ham til egentlig at sætte sig og være ved siden af mig. Sådan der. Lige så stille og roligt. Og så kan han godt have den der på. Det betyder ikke noget. Sådan. Kan I se det? Det kan jeg jo ikke. Det er jo ikke det, der er meningen. Ellers så, altså, du kan ikke i indlæringsprocessen overhovedet få hunden til at sidde på den måde pænt og ordentligt. Og sige, der skal du blive siddende. Og sådan er det bare. Lige nu, der fratager jeg ham selvfølgelig alle muligheder for at gøre alt muligt andet end bare at blive her. Fordi jeg holder hernede med det her. Altså ikke på den her. Men på den anden. Der igen. Jeg holder ham bare lige så stille og roligt. Sådan. Og siger, du skal ikke gå frem, du skal ikke gå tilbage. Tak. Hvis jeg skal gøre det ellers, så skal jeg stå sådan her med min arm. Ikke at den skal være tryg, for det skal den ikke. Så skal jeg stå sådan her.
Det kan man jo ikke, sådan kan man jo ikke arbejde. Så prøv at høre. Indlæringsprocessen i det her stykke værktøj, det dur bare ikke. Der, han er i tryk igen, det er ikke særlig stort, men han får tryk, han får lov at snuse alt, hvad han vil. Han får altså alt det, han gerne vil. Det lærer han og siger, jamen, hver gang jeg er i tryk, så får jeg egentlig alt det, jeg gerne vil have. Så det er rigtig cool. Så lad være at bruge den her sele. I kan prøve at se her, når jeg så går med ham og siger, nu går jeg en tur, jeg vil gerne gå hjem af. Og den kvikke kan igen sige, ej, jamen se, han hygger sig jo, han læser avisen. Ja, ja, vi går også på vores egen vej. Der er jo ikke noget stimuli her. Der er ingenting. Jo, der kan komme tre heste deroppe fra, så er det det. Så her er der jo ikke noget. Men han er stadigvæk i tryk og lærer, at han får alt det, han gerne vil have i det her tryk. Og det skal han altså ikke lære. Så er det bedre at give ham 15 meter snor på, der egentlig bare løber hen ad vejen, som der, hvor der ikke er tryk i. Og hvor du kan kalde på ham, inden den sidste meter kommer helt ud. Det er meget bedre. Der er ikke tryk på. Så man kan egentlig sige, du går med ham her, der er tryk i linen. Der er stadigvæk tryk i linen. Og han lærer det stadigvæk. Han får alt det, han gerne vil have nu i trykket. Fantastisk. Og så når han lige kommer herud, så venter vi og siger, nå, det er det. Og så kører han trykket ind af sig selv. Du ved, nu skal jeg lige have den der. Der var den helt ude. Og så står han der. Og har fundet en eller anden fantastisk dejlig duft. Og så kommer der en hund rundt om hjørnet. Og hvad vil du så gøre? Når du så begynder at samle den op og køre den ind og alt muligt andet. Jeg skal også lige sige en anden ting. Det er, at inde i sådan en her. Nu låser den lige der. Ej, det skulle lige meget med at låse den. Herinde i, hvis du skiller den her ad, hvad tror du så, der er herinde af hjul og tandhjul? Det er plastik. Hvad tror du, der sker, hvis hunden trækker? Den går i stykker. Det siger, gør det med en schæferhund, gør det med en stor hund. Sådan en lille bulldog der, den kan også trække. Sådan en fransk bulldog, de kan trække, så det vil noget, hvis det skulle være. Og de kan også godt trække det her i stykker. Hvis den kommer helt ud i, og det siger, så ryger hjulene herinde. Og så står der altså med et håndtag, der er skilt ad. Og så har du den her snor, du så kan arbejde lidt med. Prøv at glem det. Det er helvedes skabning til en hund. Prøv at høre. Glem det. Det duer ikke. Jeg går aldrig drømme om at give min egen hund det på. Overhovedet på nogen måde. Aldrig. Heller ikke, selvom de går snor lige ved siden af mig, og de går i løst i den. Aldrig. Jeg vil aldrig gøre det, for det er ikke til at arbejde med. Der vil jeg hellere give dem 15 og 20 meter snor på, der bare ligger hen ad jorden. Kom, dreng!